Du er klar til med tirsdagens workout. Vi har som altid fire super fede øvelser på programmet til i dag. Så kast jer ud i det, gør det så godt I overhovedet kan. Som vi altid siger, det handler virkelig bare om at presse jer selv. I styrer selv niveauet på de her workouts, så I bestemmer selv, hvor meget I vil have ud af dem. Lad os komme i gang med dagens træning. Og ellers så ses vi bare igen i morgen, hvor vi er klar med endnu en øvelse.